grunden til, at jeg står her, det er, fordi jeg gerne vil, at I lægger fokus på den mangel, der er på hjælp. Der findes små organisationer, frivillige, som yder lidt hjælp, psykologhjælp, men der er altid brugerbetaling på. Og den ligger sådan, at så er der ventetid, så skal man vente i lang tid. Jeg har været igennem mange korte forløb med psykologer, og langt de fleste har betalt selv, og det kan jeg ikke blive ved med. Servicestyrelsen har givet 11 timer gratis til folk. Servicestyrelsens tilbud er i fare for at blive lukket her til sommer, så er der heller ikke den mulighed mere. Servicestyrelsen har længe henvist til en bestemt flok mennesker, og de mennesker er kompetente i dag, fordi de har så meget erfaring med, hvad det er, vi har senfølger bagefter. Men mange af de mennesker er slet ikke, har ikke en overenskomst med sygesikringen. Så ikke engang selvom, hvis jeg så havde været yngre, fordi nu er jeg 41, så jeg falder ud over, at jeg kan kun få hjælp, hvis jeg har en depression, og så er det kun 10 timer, og så er det kun en med et ydernummer. Jeg kan ikke få den hjælp, jeg har brug for. Der er ikke noget sammenhæng i den hjælp, vi får tilbudt. Det er 10 timer her og 10 timer der. Og det, jeg har brug for, er et sammenhængende forløb. Og det er der rigtig mange, der har, og det er ikke muligt i dag. Det vil jeg gerne tage med. Ja, hej. Jeg hedder Maria, og jeg er en fagperson. Jeg er pædagog og arbejder i en institution for 0-18 år. Og jeg er meget berørt af det her. Jeg har nogen i min omgangskreds, der desværre ryger ind i det i statistikken. Jeg ved, at vi har skærpet tilsyn og underretningspligt, men vi står faktisk på bar bund stadigvæk, og det er godt stykke tid siden, at Red Barnet kom ud med deres lille pjæse om tegn, og hvad der skete på seminarierne. Hvad får vi af værktøjer for at kunne komme videre med det her? Altså, vi er de personer, der møder de her børn til dagligt. Og selvom jeg har nogen i mit netværk, som har været udsat for overgreb, og al den viden, jeg har, så har jeg stadigvæk ikke muligheden. Altså, i en børnehave i dag, der er 23 børn til 3 pædagoger. Og vel at mærke, at de der 3 pædagoger, der kun mellem klokken 10 og klokken 2, ellers er der sgu kun én. Hvordan vil I have, at de pædagoger skal kunne observere og være tilgængelige? Det kan man ikke. Det siger sgu da sig selv. Og jeg synes, det er, altså for det første, I har en viden, og efter I har den her viden, så har I altså også en pligt. Selvfølgelig skal der være en børneombudsmand. Det er hver 10. barn i Danmark. Ja. Og det er ikke noget, man sidder og nikker på hovedet af, fordi nu er der snart valg. Det er sgu noget, der kommer ind fra hjertet af. Det var bare det. Tak. Så får vi aftens sidste spørgsmål. Hej, jeg hedder Ayo, og jeg er også blevet krænket. Og jeg stod sådan set med en af de der tilståelsessager med en pædofil stedfar, som indrømmede det over for min mor. Men jeg turde da ikke at gå hele vejen. Jeg ved da godt, at min stedfar, han ville få måske 2 år, hvis jeg var heldig. Og så ville han bagefter komme ud med de samme trusler som før. Jeg har set alle hans våben. Og jeg har også fået dem stukket op i hovedet. Så det er ikke noget, man sådan leger med og siger, nå, vil du hvad, så får du en dom, og så håber jeg inderligt, at min retssikkerhed skal ligge i hænderne på rockerne. Pludselig skal jeg have tillid til, at rockerne gider at sparke røven ud af bukserne på dem, fordi det har vi ikke et retssystem, der gør. Rent faktisk er det sådan. Jeg ved jo, Peter, at du er formand for retsudvalget, ikke? Og jeg ved, at du har gjort dit til at sparke dommerne i gang, men de bruger ikke de strafferammer, de har. Og derudover, så de erstatninger, som man får. Altså det er sådan, at når man er barn, og man er i den situation, som rigtig mange af os er i, så glæder man sig sindssygt til, at man bliver voksen, så man selv kan bestemme. Og så man kan være sammen med de andre voksne, så med de kloge voksne. Det man så finder ud af, det er, at der er meget få folk, der egentlig hjælper en. Fordi det er sådan, at den hemmelighed, man har, er så uendelig grim. Så folk har faktisk ikke lyst til at høre den. Så har man endelig lyst til at dele sin hemmelighed med nogen, så har de delt ikke lyst til at høre den. Og de ved slet ikke, hvad de skal gøre for at hjælpe en. Går man så til politiet, hvor jeg har fået en ganske pæn behandling, nogle flinke politifolk,
men de kunne dele med, der ikke gøre meget for at hjælpe mig. Og de måtte da også erkende, at statistikken siger, at nej, en mand, som krænkede mig, og den, som, altså, den udmåling, det ville give, ville være omkring 2 år. Men jeg ville jo være mindst lige så truet, virkelig mindst lige så truet, fordi jeg ville nok være ret sikker på, at han ville tage livet af mig efter en dom. Det ville jeg selvfølgelig ikke udsætte mig selv for, og slet ikke mine børn. Så derfor så er man nødt til at passe rigtig, rigtig godt på sig selv i de her tilfælde. Og derfor er det ikke altid, man kan gå hele vejen. Det jeg gør, det er, at jeg holder ham under opsyn. Men det tvinger mig til, det er, hvis han importerer en kone fra Thailand med 3 børn, eller noget andet, så tvinger det mig til at tage affære. Så tvinger det mig til enten at plukke hovedet af ham, eller få nogle rockere til at gøre det. Jeg synes ikke, det er mit ansvar. Og der vil jeg gerne høre, hvad I mener, vi kan gøre for at sparke dommerne så godt og grundigt i røven, at det kan mærkes. Eller om vi skal finde en helt anden løsning og få nogle socialpolitiske folk, nogle psykologer, nogle politikere, nogle psykiater, der kan gå ind og dømme i de her sager, fordi der er en ulige vægt. Og dertil må jeg lige knytte, at det er sådan, at i erstatningssagerne, der er de så skævvredet i forhold til, hvad man ellers giver erstatninger i det her samfund. Så det er sådan, at hvis man får PTSD som udsendt soldat, det er så noget, man selv vælger, fordi man gerne vil have en god oplevelse. Hvis man så får en sygdom til følge af det, så kan man få over 1 million kroner i erstatning. Det er helt rimeligt, synes jeg. Men hvad er det så, jeg skal kigge på mig selv og sige? Når jeg ikke kan få en erstatning overhovedet, og hvis jeg fik en, ville den være så utrolig lille. For ved hvad? Det er sådan, at jeg ligger samfundet til last. Og det er ikke rart. Det er rigtig, rigtig ubehageligt, at fordi at jeg er blevet pulet i hoved og røv som barn, så skal jeg nu bøde ved ikke at være til rådighed for arbejdsmarkedet i det omfang, jeg rigtig, rigtig gerne ville. Og jeg er nødt til at sige det så lige ud, som det er. For det er faktum. Det er sådan, det er. Vi bliver skadet, men der er ikke nogen, der vil se det. For det er faktisk sådan, at Venstre, Peter, og dem er jeg ked af, du støtter endnu en gang, de vælger at opstille en pædofilidømt i 2009 til kommunalvalget. De synes, at Flemming Opfeldt skulle være borgmester. Hvilken respekt er det at vise os? Det er ingen respekt, Peter. Og det er jeg rigtig, rigtig ked af, for jeg kan faktisk rigtig godt lide dig, og jeg synes, du har nogle gode holdninger på det her område, men så støtter man ikke Venstre, som opstiller den slags mænd til at herske over os andre. Det skal sluttes. Tak. Spørgsmålet her var til alle, og I får simpelthen ikke lov at svare på det, før I opsummeringen, for vi skal til at runde af nu her. Ja. Har I tid til at være her, alle tre? Ja, så tager vi... Ikke kvarter, fordi jeg har nemlig en aftale, som jeg skulle til. Ja, men vi skal regne med, at det tager et kvarter og over et kvarter at runde af. Så super hurtigt spørgsmål. Ja. Jeg hedder Lisbeth. Jeg kender en familie, som har 2 børn, som begge 2 er blevet misbrugt. De har 2 børn, hvor begge 2 er blevet misbrugt. Og begge 2 har været til afhøring og blev filmet. Og politiet har sagt, at den ene afhøring, den kan de bruge. Men det kan de ikke med den anden, fordi der ikke er sagt så meget. Men det er altså 2 søskende. Og det synes jeg lyder meget, meget mærkeligt. Og det er meget tydeligt at se, at der er psykisk men hos dem begge 2. Det var mit ene spørgsmål, bare forundring over, at hvordan politiet kan sige sådan. Den anden ting, der er, at jeg forstår slet ikke den måde, som de pædofile de bliver dømt på, hvis de i det hele taget bliver dømt. Mange steder på nettet har jeg læst, at nogen har for 8. gang lavet et overgreb og får 1 til 3 måneder. Og de bliver lukket ud igen, og de gør det samme igen. De bliver ikke raske. De fortsætter hele tiden, og jeg kan slet ikke forstå, hvordan man dømmer dem på den måde, man gør. Jeg føler, at de er på højde med sådan nogen som Lundin og som Amager-morderen. Og jeg forstår slet ikke, hvordan man kan give dem den straf, man gør.